Vi er altså rundt med nogle serveringsbakker, så ikke lægger den på duen. Så bliver det altså alt for dyrt, det her. Kan vi prøve det? Som I sikkert genkendte, så ved jeg ikke, hvor mange der kendte det nummer, vi ellers spillede. Det er fra Simon & Garfunkels repertoire, Late in the Evening. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til, at der var noget tromme med. Torgar bort dina tårar, så